Lige her har jeg brugt meget af min fritid. Fritiden den er meget blevet brugt her på fodboldbanen, hvor jeg også selv spiller fodbold. Ikke nok med at spille fodbold, spiller jeg også håndbold herinde i Ulstrup. Når det er, jeg ikke selv spiller håndbold, plejer jeg at træne mine 11 piger. Selvom det er Ulstrup en meget lille by, er Ulstrup Idrætsforening ikke en klub, der går ned på forventninger for deres håndboldhold.